Prince of Wales and Lady Diana Spencer, 29. juli. Gør med en flaske Dom Pérignon, årgang 1961. Men flasken er degorgeret, fået prop på i anledningen af Lady Dianas og prins Charles bryllup i 1981. Og i den forbindelse blev der også lavet den her specielle etikette til flasken. Historien fortæller, at der kun er lavet 12 magnumflasker, og det her er så en af dem. Man kan sagtens drikke det her. Alle flasker vin, vi sælger på auktionen, bliver eksamineret og undersøgt nøje. På sådan en her, der bliver den blandt andet ud af mange forskellige ting, men blandt andet så gennemlyser vi flasken for at se, at indholdet, altså selve vinen, har en meget flot og klar farve, og ikke er brun og cloudy. Jeg tror, vi kan gå i 2 forskellige retninger. Enten så kan det være en klassisk vinsamler, som synes, at det vil være sjovt at have den her flaske i sin samling, men det kan også være en samler af royale effekter, som samler på ting for måske Lady Diana eller engelske royale memorabilia.